Velkommen til Hagefjell. Et af Norges topsteder at stå på ski. Super fede pister i alle sværhedsgrader. Kom nu da, sko op! Lige et par ord om vejret. Det er den 27. marts, og det øser ned. Normalt er her koldere. Det har været frostvejr siden den 18. oktober. Og når det er koldt, så er det her en fantastisk opfindelse. En gondollift. Gondolen her, det er Hagefjells stolthed. Liften her er fed af 3 grunde. For det første fryser man ikke. For det andet fører den også op til langrensløjperne. Og for det tredje, så er der pister af alle sværhedsgrader herfra. Lillebror, han kan tage den røde, storesøster den blå, og far, han kan tage den grønne. Alle pisterne ender samme sted nede i bunden. Jeg sagde i liften, at det regnede, men det var altså nede i bunden. Man skal aldrig bare blive nede og tænke, at det bliver en lortedag. Heroppe sner det er fantastisk. Og i dag kan man næsten se Hagefjells logo, fakkelbæreren fra OL i 94. Hagefjell er skabt i 1988, hvor Norge for første gang søgte om lov til at holde OL. Og lige siden det arrangement, det var så i 94, der har Hagefjell været et af danskernes favoritområder i Norge. Og det kan man godt forstå, for selvom området det er stort, har jeg 40 km pister og 15 lifter, så er lifterne flettet ind og ud mellem hinanden. Det er meget kompakt, og det betyder, at man kan følges ad, selvom nogen kører sort, andre kører grønt. Uanset om det regner, sner eller er tåget, du kan ikke blive væk, for alle pisterne ender samme sted nede i bunden. Og det vil sige, at det er enormt let at planlægge, hvor man skal mødes. Man siger bare, vi ses dernede. Brænd flet, brænd! Det var for sent. Det var for sent, jeg sagde det. Det er okay, det er okay. Jeg så ikke den kant her. Det optager stadigvæk. Har jeg en håndfuld sorte pister. Jeg kan godt lide dem, fordi de er meget varierede. Og du vil sikkert også kunne lide dem, fordi hver gang det skal til at være rigtig stejlt, så er der nødgang. Vi synes, det er super hyggeligt, fordi det er perfekt for ungerne også. Ret beset er OL jo fuldstændig åndssvagt. Her har de brugt 200 millioner kroner på at lave en bobslædebane med køleanlæg og det hele. Hvorfor? For en håndfuld overvægtige sprintere kan få lov at køre kælk. Det er ikke helt skævt, fordi det kan du også. Det koster 230 kroner per mand, men det skulle være alle pengene værd. Altså, det er ikke ret meget til fælles med en bobslede. Det er nærmest en slags badekar. Men et badekar, gummibadekar, der kører 100 km i timen, det er vel også værd at prøve. Nu er det dig, Kim. Jeg ved godt, du ikke vil med, men det skal du. Hold kæft, det går stærkt. Okay, det kan godt være, det er lavet af plastik, men det kører altså pænt hurtigt. Og så gør man sådan her. Verdens hurtigste badekar. Skal man fortælle om Hagefjell, så må man også fortælle om motorvej E6. Liften ligger nemlig bare 200 meter fra motorvejen. Der er overhovedet ingen trafik, så det er bare gået derud af. Der var ingen trafik, og lige ud. Og motorvejen den går lige i linje. Oslo-Hagefjell 180 km uden et eneste sving. Næsten. Men heroppe i terrænet er der masser af dem. For pisterne på Hagefjell, de bliver hjemsøgt af den alpine verdenselite. Også de danske landshold i alpin, telemark og langrend. Det er meget mere kompakt, og det er meget mere hyggeligt at træne heroppe, synes jeg. Hallo! Pisten her er skabt af Norges allerbedste skiløber, Lasse Kjus. Ved hjælp af nogle gravemaskiner og en masse dynamit, der har han skabt en meget kuperet pist. Og det er perfekt,
til alpin træning. Man skal lære at holde kantgrebet, når det går stejlt, og man skal lære at holde farten, når det går fladt. Så må du godt køre. Ja. Super! Den er altså glat. De har lige saltet den. Det virker som den omvendte verden. Men på en konkurrencepiste, der skal man salte. Ikke for at få isen væk, men for at få mere is. When you put salt on it, it drags the water out of the snow, and it drags it so much that it only stays actually ice. Uanset om du er landsholdsløber eller turist, så kan du altså godt blive øm i stængerne. Her på Hagfjeld, der kan du få massage og behandling af danske fysioterapeuter. Skifyserne, de har 5 klinikker på Hagfjeld, og så kommer de også på hyttebesøg. Så I er faktisk over det hele. Ja, det er vi. Og nu vi snakker om forkælelse. Lige heromme bagved, der ligger en restaurant, der hedder Elgen. Den er god at besøge. Og hvad der er endnu bedre, de kommer ligesom fysioterapeuterne også på hjemmebesøg. Man kan simpelthen få kokken til at komme hjem i hytten og lave mad. Det koster selvfølgelig lidt ekstra, men udgiften går lige op med, hvad kaffe, vin og måske en cognac ville have kostet på restauranten. I hytten, der står I selv for drikkevarer, og så er I fri for at købe ind. Og husk, skal I have øl med, så køb dem i Danmark. Med en højdeforskel på 830 meter mellem top og bund, så er der altså basis for nogle rigtig lange ture. Blandt andet har de en lyseblå, som er 5 km lang. Der kan man altså godt nå at blive forpustet. Hagfjeld er jo et fantastisk sted, og det er rigtig, rigtig ærgerligt nu, fordi det plejer altid at være sol i påsken heroppe. Du skal lige høre om denne her hjemmeside. Den hedder YRNO. Yr, det betyder tåge eller slud på norsk. Og den er super god at kende. Du kan se vejret på de enkelte skiområder time for time. Prøv at se her. Hagfjeld, temperaturen, den kommer til at køre sådan der. Vinden, sådan der. Og så kan man se, at lige præcis kl. 8 mandag morgen, der begynder det at sne. Det er eddermame smart. Så kan du klikke her. Så kan du se alle webcams for alle de forskellige skiområder. Trysil, der har vi lige været. Der var sol. Kvitfjeld. Hagfjeld, det er der, vi er. Vi er gået indenfor, fordi der er de der skyer. Så vil vi hellere snakke om vejret, end at opleve det. Når vi er på Hagfjeld, så skal vi stå på ski. Uanset hvad. Ja, uanset hvad. Konklusionen på Hagfjeld. Det er super let at komme hertil. Det er et kompakt skiområde med masser af fede pister. Ikke mindst mange varierede pister. Det er umuligt at blive væk. Har også god langrend. Og så er der en rigtig hyggelig by, nemlig Lillehammer, bare 10 km væk. Og så vil jeg godt garantere, at vejret normalt er meget bedre end i dag.